taget en tur til Odense i dag hos CC Cars, hvor jeg har fundet Christian Grynhut Liborius, og vi har fundet endnu en drømmebil fra min ungdom, Lancia Delta Integrale. Yes. Og Christian, når vi snakker youngtimer i dag, til fornuftige penge, rallyvinder, italiensk stil og charme, det findes ikke meget billigere end det, du står med her, vel? Nej, det gør det ikke. Altså, komme med 16V og alle de her ting her, 7-dobbelt rallyvinder. Så ja, det siger lidt sig selv, at det, vi står med her, det er noget ret unikt. Den har jo virkelig en sjov historie, deltagen. Den blev først præsenteret i 1979. Jeg var næsten engang født i 1979. Det var du ikke. Nej. Jeg har været et par år. Ej, det var altså også faktisk. Men i 1979 bliver den præsenteret som Saab Lancia 600. Saab har ikke nogen penge. Lancia har heller ikke nogen penge. De beslutter sig for at slå sig sammen. Jeg kan huske, at jeg så reportagen om den i det svenske Trafikmagasinet, ja, som var sådan meget alvorligt program om biler. Og det var det eneste program om biler, der fandtes der i 70'erne og 80'erne. Og lad os bare sige sådan, de var ikke imponeret. Det var ikke en Saab, det der. Og så på et eller andet tidspunkt, 1989, er der nogen, der finder ud af, nu skal vi køre rally. De vinder jo rally med den, der hedder 037. Den sidste bagtrukne rallybil, der vinder VM. Og så kommer Quattroerne og muler dem alle sammen. Yes. Og så kommer Delta. Vandt jo, kan man sige, debutløbet i San Remo i 1989 også, da den blev introduceret og kom på markedet der, ikke? Så det var jo en kanonstart for sådan en bil. Den vinder simpelthen sit første rallyløb. Simpelthen, sådan. Altså. Det er sgu meget godt gået. Den har jo en ting, ligesom med BMW M3. Jeg kalder det Tom Jones-skærme. Den er sindssygt smuk, den bil her. Altså det er den, og vægtfordelingen, når man kører i den også, og alle de her ting. Altså turbo 0-100, 5,7, ikke? 200 heste. Altså det er en vild bil for daværende tidspunkt, det må man sige. Ikke? Den har jo den her 2-liters turbomotor, som nogen måske kan huske fra Fiat Coupé. Og ja, det er en motor, der vil frem, ikke? Det vil. Altså, og så kan det godt være, at 200 heste ikke lyder som så meget i dag, men de har ikke særlig meget vægt at slæbe. Du kommer op på det der 4-5.000. Ja. Så vil den bare mere. Jamen, det kan du altså, sagtens du kan bare. Du ja, og det er mega fedt, ikke? Ja, altså, du kører. Lige præcis. Den er jo sindssygt kompakt. Manifolden sidder, den er sådan et stykke fra Lancia-mærket på fronten, ikke? Altså, det er manifolden. Det er ja, jo ikke engang køl. Nej. Den er mand. Den er mand. Ja. Det er en bitte herrevogn. Ja. Os, der er vokset op med Lancia Evolution med Subaru Impreza WRX. Jeg kan huske, man altid sad sådan en, og så tænkte man, jeg kan godt lide den måde, den kører på, ja, men den mangler lige noget. Første gang, du sætter dig ind i en Integrale, så ved du bare, det er lige præcis sådan, den skal køre, ikke? Ja, men det er helt unikt, som du selv siger der. Altså, det er, jeg har ikke kørt i ret mange af dem her, og jeg siger jo meget, meget overrasket over positivt, hvordan sådan en den kører, ikke? Det føles altså ikke som en bil tilbage fra 1989. Det gør det altså ikke. Hvis nu vi skal tale lidt om pris, ja, og det er rigtig rart at gøre med den her, ja, fordi du har den salg for hvor meget? 299.900 kroner. 299.900 ja, kroner med dansk afgift. Kan du altså realisere et drengedrøm? Vi har jo alle sammen gået og ja, lovet os en Lancia Delta på et eller andet tidspunkt, ikke? Lige nøjagtigt. Den har kørt et kilometer selvfølgelig. Bilen har kørt 116.000 kilometer. Den bil, vi står med her, den er hentet i Italien i 2002. Og har så levet i Danmark nu her i de sidste 18 år. Den tidlige ejer, han har renoveret den løbende. Det vil altså en omlakering af bilen. Motoren har været renoveret. Gearkassen er renoveret. Interiøret har fået en tur. Så det er ikke en totalt renoveret bil, men det er sgu tæt på. Der er mange ting, jeg godt kan lide med Deltaen. Men ja, en ting er det der design, den der lille kanonkugle. Den ser næsten ud, som om den er lige så bred, som den er lang. Ikke? Ja, jo, men det er fuldstændig rigtigt. Det er jo også derfor, at den ligger så fantastisk på vejen, ikke? Som den gør. Ja, det der med, at den roterer hurtigt om sig selv, ikke? Jo. Vi plejer også at sige med hvad hedder det, Stratosen. Så sagde man, om natten kunne man altid se, når der kom en Stratos. Fordi det er det der rødt lys, hvidt lys. Ja. En af de svage punkter på Deltaen, det er jo interiøret. Som jeg skrev engang, det indre en ny Lancia Delta ligner sådan en Fiat Punto, der er crash-testet. Men det her interiør, ja, er faktisk rigtig pænt. Den er rigtig vel holdt ind i, det må man sige. Det er ikke så slemt, som I husker det. Når man kom ud i Integrale første gang, så sad man med den ene hånd over speedometer, den anden hånd over omdrejningstælleren. Ja, altså, det er sådan helt klassisk. Og så har man en masse lamper og sådan noget ind i. Ja. Det var sådan, man bliver en lille smule bekymret. Fordi at... Yes. Og der er to røde lamper, der blinker, vil jeg sige. Den ene er for håndbremsen, den anden er, fordi jeg ikke har taget sikkerhedssele på. Så det er helt fint. Altså, at den der motor ligger i den her bil, den er simpelthen så sprød. Ting, som racerkører ikke kan splitte ad, de er generelt rigtig svære at udlægge. Nej, det er fuldstændig ligegyldigt, hvad for et vejr det er. Ja, det er det. Det betyder ingenting. Det er da et originalt soltag, det helt her. Originalt soltag manuel, ja. Lige se nu her. Hvad? Sådan. Så er der duften af forår.
Der plejer at være sådan nogle mærker efter neglene, når de har siddet og holdt sig fast, dem der sidder bagi. Ja. Jeg tror ikke, bagsædet er blevet brugt så meget, så jeg som nyt det her stof, ikke? Ja, for det er jo lidt sjovt, men lige præcis den her er jo en af de der biler, man må sige, de er nået ned i en pris nu, hvor det er svært at se, at de kan blive mindre værd. Investeringen tror jeg faktisk også er rigtig god på sådan en bil som den her. Der bliver jo ikke flere af de biler her, så jeg tror, det er et rigtig godt investeringsobjekt også helt bestemt. Hvis nu du går ned til Christian og køber sådan en dejlig Lancia Delta Integrale, og så din kone kommer hjem og siger, at du har købt en sportsvogn, så kan du bare sige, prøv at høre, det er jo en familiebil. Prøv at se, hvor meget dejlig plads der er på bagsædet. Jeg har købt en billig familiebil, det er det, du skal sige. Stor bagklap, der er plads til barnevognen. Ja, der er ikke Isofix, for det var ikke opfundet dengang. Men der er soltag. Check.